kommer vist fra Aarhus Tobakklub, men nu er jeg flyttet til Herning for at lære at spille fodbold. Ej, jeg har lært det. Nu skal jeg lære, jeg må at gøre det. Så hvis du lige giver mig en bold, så der er kameramand. Her. Så går vi lige ud. Altså afstand. Der. Og kom her lige nu. Nu skal I lige se min rigtige fodboldstol. Det sidder her i spille fodbold lige. Det er så nogen, der er godt. Så ved I det. Nu skal jeg skyde på mål. Jeg tager tilløb. Ej, nu havde jeg jo nu rejst, hvad jeg scorer. Men jeg var tilfælde på lidt større mål. Så nu vil jeg lige hente bolden. Ja. Nu skal jeg lære at stå på mål. Så hvis du lige skyder. Helt skidt. Ja. Og nu skal vi lære fingrene. Og får en tværk. Ja, og det var fingrene. Ja, så er der egentlig ikke mere. Udover. Ja.